er vi i Ishøj landsby, midt i den. Vi står foran den gamle landsbykirke. Den ligger på det højeste sted i Ishøj, det vil ikke sige særlig højt. Den blev bygget omkring år 1200 af stedets bønder under anførsel af en omrejsende bygmester. Den er bygget i etaper. Man startede med kirkerummet, der dengang havde fladt tag, men senere byggede man sig til, blandt andet tårnet, og koret er sikkert også blevet udvidet. Og ved restaureringen i forrige århundrede, som vi ikke synes har været særlig heldig, har man sat en kalk udenpå, en skal udenpå af kalksten. Inde i kirken har der fra alteret i svundne dage gået en gang ned, så præsten kunne komme i nærkontakt med menigheden. Folk måtte enten ligge på knæ eller stå op under gudstjenesterne. De ældre kunne sidde på bænkene, de få bænke, der var langs væggene. Over alteret hænger der et billede fra forrige århundrede, som måske ikke hører hjemme i en middelalderkirke, men vi kan lide det. Det har været nede en overgang, hvor man havde det kors og de apostle der over døren ud af kirken, men det blev altså bygget rundt igen, og det gjorde det nok, fordi de træfigurer var ikke særlig gamle. Døbefonten er i gammel stil, men desværre ikke gammel. Prædikestolen er fra Christian den 4. tid i bruskbarok, og man ser blandt andre, de 4 evangelister. Stolerækkerne vidner om, at bønderne har haft deres faste pladser, og der er morsomme gavle med udskæringer af deres navne, men de har åbenbart ikke haft så gode skoler, som man har nu til dags, for det kniber lidt med bogstaveringen. Orglet er fra omkring 1950'erne og har 5 stemmer, men fylder alligevel godt i den lille kirke. I øjeblikket hører man de 2 gamle klokker, som har inskriptioner med vers. De ringer almindeligt nu, de har kimet en times tid. Og så skulle jeg måske til sidst sige, at vi har en gravsten inde i gulvet. Vi kunne have mange. Der har været mange begravede derinde, men vi har kun 1 gravsten tilbage. Men om et øjeblik begynder bedesvane, så vi må hellere gå indenfor og samle os om den egentlige gudstjeneste. For at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død, min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder, og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen.
Herren være med jer. Lad os alle bede. Herre, vor Gud, himmelske Far, vi takker dig for din store nåde og barmhjertighed, at du har ladet din enbårne søn blive menneske, og nåde givet os ham til frelser fra synden og den evige død. Vi beder dig oplys vores hjerter ved din helligånd således, at vi må være taknemmelige for denne din nåde, og i ham finde trøst for al vor nød og fristelse, og samtidig blive vindeligt salige ved din kære søn, vor Herre Jesus Kristus, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed fra evighed og til evighed. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. Nidkærhed gør det. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Lad sammen med vor kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfart til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, en hellig almindelig kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Vor himmelske Far, vi takker dig for julen. Vi takker dig, fordi du sendte din søn herned til vor frelse. Og vi beder dig om os, din Helligånd må være til stede ved denne gudstjeneste. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas i det andet kapitel, vers 1-14. Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, som skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin by, og fordi Josef var af Davids hus og slægt, drog også han op fra Galilea, fra byen Nazaret til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, for at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som var frugtsamlende. Og det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den førstefødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, til der var ikke plads til dem i herberget.
I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Og en Herrens engel stod for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Til se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Til jer i dag en frelser født i Davids by. Han er Kristus Herren. Og dette skal være jer tegn. I skal finde et barn svøbt og ligge i en krybbe. Og i det samme var der med englen en mangfoldig himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sagde, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Amen. Når i gamle dage et fromt menneske ville skænke kirken et alterbillede, var det ikke sjældent, at han lod sig selv, tit også hustru og børn, male med på billedet. Man har altertavler, hvor givere har ladet deres ansigter sætte på de hellige tre kongers skikkelser, og man har en mangfoldighed af de såkaldte donatbilleder, hvor giveren og hans familie i deres samtids egne dragter ses knælende i maleriets ene hjørne. Man kommer let til at tænke på i moderne tid, at med nok helt andre og forfængeligere hensigter, at Hitchcock altid tildelte sig selv en ganske lille birolle i begyndelsen af sine films. Men donatbilledet på de gamle altertavler er et naivt udtryk for en smuk tanke, at vi ligesom må være personligt med i den hellige historie, at enhver tidsalder med sit præg og sine klæder står i direkte forhold til frelsens store kendsgerninger. Jeg kan læse en historisk roman som en udenforstående. Jeg nyder den skønhed og stemning æstetisk. Indholdet kommer mig i og for sig ikke personligt ved. Jeg går uanfægtet til mit job, enten de elskende får hinanden eller ikke. Ganske anderledes er det med den hellige historie. Til den må jeg stå i et bestemt forhold. Jeg må, for at bruge en berømt tænkers udtryk, blive samtidig med Kristus, om end i min egen samtids klæder. Og når du på den hellige juleaften vil samle dit sind om Guds barnes fødsel,